Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Godmorgen, godmorgen. Jeg har barberet mig. Jeg har været i bad. Jeg er lækker. Jeg dufter godt. Jeg har fået deodorant på, parfume på, eller hvad man nu kalder det. Stinkevand, kan man nok kalde det. Yeah! Det sagde min gamle dansklærer faktisk altid. Til når vi skulle have taget... det var det komiske af det, ikke? Til når vi skulle have taget klassebilleder, så sagde min gamle dansklærer altid... Husk nu at få dit duftevand på, så I er klar til at dufte godt på billederne. Ja, det er jo noget mærkeligt at sige. Jeg er helt enig med dig. Men alligevel, det var da også lidt sjovt og lidt sødt sagt af sådan en gammel kuren. Gammel kuren. Nå, vi skal have noget myrkenbrun. Og min datter, hun står herovre og klør sig i håret. Hun har taget noget duftevand på i dag, som dufter af breezer. Nej, sjovt. Hun siger. Og så står jeg og tænker, så kommer en eller anden stor, høj, lækker fyr hen med... togdreng, det var det han hed. Og så kommer han hen, så knapper han hende bare op, så siger han, og så går han bare hen, gurgler han hende. Men der kommer ikke noget ud af hende. Det er bare nastigt. Hvem ved? Så er vi næsten på vej ned til Hobrum FOMO Bog for at aflevere datterbarnen, du ved nok. Den skal jo som sagt dernede. Jeg skal lige have tændt for den der. Det har jeg været ved at glemme den tre gange nu. Jeg skal have noget radio til Kirsten, pigen her. Hun er vel i karantæne her til morgen, fordi at vi har snevejr udenfor jer. Og jeg gider bare ikke. De der små gulve der, de går bare i stykker. På grund af, at de er så sensitive over for vand. Sådan noget billige bras. Samtidig kan man altså også købe ting for billigt, det vil jeg bare sige. Og det skal man dele nemlig være med. Farvel, Kissebi! Kan du have en god dag, Kissebi? Og for dig lidt, Kissebi. Og så håber jeg, du har knoglen derinde et eller andet sted, for jeg kan ikke finde den. God dag, se senere. Så er der simpelthen bare lige nyheder med kraftværk. Kraftværk, det er jo et gammelt tysk. Ja, gruppe kan man nok mere kalde en band, fordi det var sådan noget af det første. Det var noget af det første techno, der sådan rigtig blev opfundet i sin tid. Så hvis I kan lide elektronisk musik, så kan I kun takke dem for det. Og det er altså ikke en jogge, det her. Det er det bare ikke. De havde et hvad hedder det? De havde et lydstudie, de kaldte Pling Plang, eller sådan et eller andet der stil. Det var totalt mærkeligt. Derudfra kom synthesizeren. Hvor ved jeg det her fra? Fordi jeg engang har lavet noget historie på det tilbage i folkeskolen. Men ja, tyskerne opfandt faktisk elektronisk musik. Det var kern, var det kraftværk? Nej, de hedder kraftværk. Ja, det gør så. Og der er kommet nogen efterfølgende, der hedder kernkraft, eller sådan et eller andet. Som også laver tysk musik, eller sådan et eller andet. Der var en brems, der lige sidder i det første der. Det var koldt for det lille brems. Den lille brems, og den lille barnet der derovre. Nå, men jeg kan i hvert fald lukke lågen. Hvis jeg kan finde de nøgler der, man. Hold op, tiden er flyver bare i dag. Nå ja, min datter, hun glæder sig i vildt, at hun skal ud og køre futtog. Hvorfor? Fordi togdrengen måske er der. Hun kan ikke have, at hun mødte ham i går. Hvad fanden er der gennem den lampe? Hvad søren er der gennem den lampe? Nej, det er ikke godt med, at hun mødte. Ja. He's gone, gone, gone. Måske han vil komme tilbage. Og man ved ikke, hvornår det sker, men det gør det ikke i dag. Fordi, nej, det gør ikke. Det kommer ikke i morgen, og det kommer ikke i dag. Og han har ikke tid i dag. Han har ikke tid i dag, Stumpe. Ja, jeg har sagt, du sagde til mig i går, at du skulle have venner, så du kunne hænge ud med i Hobro. Fordi... Fordi så kan du stalkamme i din fritid. Lige præcis. Det sagde hun til mig i går. Hun vil gerne stalkamme noget mere. Det skal hun have lov til. Hobro, her kommer vi. Som jeg har sagt før, så kameraet har en tendens til at drille med batteriet. Det er derfor, jeg først kom ud nu. Min datter er faktisk ude. Hun plejer altså at vælte ud af bilen. Mega langsomt. Kan du have en god dag, skat? Vi ses senere, ikke også? Det er min datter, ikke også? Peace! Husk dit fredstegn og alt det der. Yeah! Familiebillede! Okay. Kan du have en god dag, skat? Vi ses. Yes! Godt! Det bestemmer du selv. Jeg skal bare vide det i forhold til madlavning. Du skal have kylling, hvis det er det, du vil have, og hvis ikke, så gemmer vi det til i morgen. Onsdag der skal du til det der halløj der. Red barnen, skulle jeg til at sige, men det er det ikke. Ja. Yes, vi ses. Se, meget mere afslappet i dag. Meget mere. Jeg har fået noget søvn i vej. Og det er faktisk, jeg har fået lidt søvn i weekenden faktisk. Helt åndssvagt. Jeg ved, hvorfor man laver sådan noget. Sådan noget med at have noget fritid og frihobby og hobby og sådan noget, der kan stjæle al ens sovetid. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg forsøger at sige, fordi det er egentlig ikke min hobby, der stjæler den. Jeg havde siddet op alligevel og kuglet ud på tv'et eller et eller andet, indtil klokken den havde været 12. Og når klokken så er 12, så går jeg i seng, og så vågner jeg første gang. Så tænker jeg, så står jeg op. Eller så vågner jeg, så tager jeg min telefon, så gør jeg et eller andet, der ikke giver mening. Og så ligger man bare der og glor og får for lidt søvn. Det er sådan lidt det, jeg vil sige. Og det, jeg forsøgte at sige derop. Det var, at jeg var nødt til at pille hele huset af, altså modden af, og så kamerahuset ud, og så batteriet ud,
for at sætte det i igen. Og det er det, jeg mener med, at den ikke forbinder ordentligt til batteriet. Jeg ved ikke, hvad det går ud på, men jeg optog hjemmefra og har lagt den i skødet på mig selv. Og det er det. Nu kommer Peter, så slukker lige for lyset. Jeg har nemlig set Peter, han har hældt heroppe på toppen af bakken. Sig godmorgen til Peter! Sådan, der var Peter. Det er det, jeg siger. Det var Peter. Yes. Jeg kører hjem og får kigget på bussen, fordi jeg tror nok, der er landet sne på den her weekend, som jeg ikke har fjernet. Hvilket egentlig kunne have været smart, hvis jeg havde gjort det. Men det har jeg ikke gjort. Det er en pølse. Og så tror jeg, min bil godt kunne tænke sig at gear nummer 2 måske. Måske nummer 3 faktisk. Gear nummer 3 måske. Men der er meget glat i dag. Jeg er falden. Der er sådan noget snask, sharp, brun, sæbeagtigt eller andet, som nok også højst sandsynligt inkluderer noget sne fra weekenden af, for det er drysset stort set hele weekenden, synes jeg. De gange jeg har været ud med Chest den pæne, der synes jeg, det har set ud, som om det har drysset hele weekenden faktisk her. Hjem til bussen. Sådan med hjemme i bussen, og alt hvad der hedder blæs, kører bare derude af vinduesvisker. Jeg tror kun, jeg har sne på forruden, så det var ikke voldsomt. Men det der, det er ikke rigtig lovligt, men nu skal jeg så til afsted, så jeg gør ikke andet ulovligt. Hold ned, jeg har mange ulovligheder på video. Damn, bror! Mennesker. Ja, også mig. Jeg går ikke for at være alien, åbenbart. Hvilket er lidt skam. For jeg tror, jeg vil gøre mig rigtig godt som alien, for at være helt ærlig. Jeebebe. Og jeg forsøgte at bakke mine sko af udenfor, men det gik ikke så godt. Det virker som om, det er ret glat hernede og smudset og... Nå. Jeg vil bare lige sige én ting, ikke også? Dengang jeg var dreng, der eksisterede MTV, ikke? Og der eksisterede heller ikke musikvideoer som sådan. Der var et par enkelte bands, men det var de store, der havde råd til at lave videoer for at... Jeg ved ikke, om USA på det her tidspunkt havde... Det skal jeg være ærlig at tilstå. Jeg ved ikke, om USA på det her tidspunkt havde de her forbistrede musikvideoer og MTV og alt det der. Men jeg kan love dig for, at det kom først. Det kom først til Danmark, dengang jeg var... Jeg har været omkring 12 år eller sådan noget andet. Jeg tror, det var stadig i 90'erne. Så det siger sig, at i al den tid her, der har vi jo gået selv og fundet på vores musikvideo i fantasien og ind i hovedet og alt sådan noget, ikke også? Det er hende der kusten igen, hun blinker i sidste øjeblik. Hun var her sidste uge. Fucking skød kust, mand. Hey, man. Bitches! Nå. Ej, man bliver sgu lidt irriteret over folk engang, men det gør man altså godt nok. Mennesker. Og det jeg så vil sige her, det var så, at den der Drunken Monkey har lige været spillet i radio, mens jeg kørte min datter ned, og så sad jeg og sagde, ved du hvad jeg ser for mig, når jeg hører den her? Det er min egen lille musikvideo ind i hovedet, ikke? Der ser jeg simpelthen lige langarmede aber, der render rundt med armene i vejret, og så laver sådan en form for vuggedans, ikke? Det er sådan, jeg ser dem. Og så siger hun, nej. Jeg siger, det er sådan min musikvideo er inde i mit hoved, fordi jeg gider ikke at se musikvideo. Jeg synes, det er mega kedeligt, fordi de destruerer den video, jeg har skabt på egen hånd inde i mit hoved. Som jeg synes er meget sjovere eller meget federe generelt, end det som musikvideoen er. Så siger hun, nej. Det er jo gamle mennesker, der render rundt og spiller golf og danser. Jeg siger, det var da bare så nederen. Sikkert nederen musikvideo, så mine 12 aber, der render rundt udenfor, der er jo bare meget sejere. Og det synes hun aldeles ikke. Ej. Så siger jeg, prøv nu her. 12 aber. Lad os nu sige, det er 12 aber. 12 monkeys, ikke? Og så prøv lige at holde op med det der vinduesvisk der for filen, mand. Og så 12 aber, der render rundt med armene i vejret og danser. Eller løber rundt. Fuldstændig forvirret. Det er sådan, jeg så det, ikke? Det er sådan, jeg ser det. Det er det, jeg synes, der er hyggeligt. Det kunne være mega sjovt. Og så siger hun, ja okay, det kunne hun godt lidt se, men nej, det er altså. Og så siger hun, fordi hun forholder sig til videoen, fordi hun er så firkantet, som hun er. Så hun har ikke mulighed for ikke at udvikle sig, men for at udvide sin horisont. Fordi sådan er videoen ikke, så det kan det ikke være. Og så siger jeg, dengang da jeg var dreng, der havde vi musikvideoer. Der havde vi ingen musikvideoer på samme måde, som I har i dag. Der kan I bare gå ind på YouTube og finde dem. Og finde nummer, I synes, der er ferie og sådan noget. Altså, dengang da jeg var dreng, der skabte vi vores egen ud af fantasi. Og tit og ofte. Jeg tror, hvad er det for en? Det er også et kendt nummer, hvor jeg tænkte, ej, hvor var det bare nederen de øl af det. Fordi musikvideoen, det var sådan en eller anden fest, hvor jeg havde noget helt andet inde i hovedet af, hvordan jorden den gik i stykker, eller et eller andet, it's the end of the world as we know it. Jeg tror nok, nej, det er ikke den, hvor der er fest. Men sådan et eller andet i den stil, ikke? Altså, jorden går i stykker, fordi it's the end of the world as we know it. Og så står han inde i et hjørne, eller hvordan er det? Jeg kan ikke huske den der sang der, men det er det billede, jeg har inde i hovedet. For eksempel har jeg haft nogen med LOC, hvor han sidder til en fest og sådan noget. Og så når jeg ser, så står han og rapper ude på streeten, eller i en skygge, eller en baggård, eller sådan et eller andet. Det passer bare ikke ind i min sang! Og det bliver så min sang, fordi det er mig, der laver musikvideoer, fordi jeg var mega sej til at lave musikvideoer. Jeg vil dele den her info her, fordi nu sad jeg nemlig og hørte den der 12 Monkeys, ikke? Og jeg synes, det var mega god. Og samtidig så har vi jo så rendt rundt og sunget You the Devil in Disguise. Datter, hun gik så op for hende i dag.
at det er ikke in the sky, men in disguise. Altså i forklædning, og ikke op i skyerne. What? Så hun bare, nej, nu har du bare ødelagt den sang for evigt. Jamen, altså, du er nødt til at forholde dig til, hvad teksten siger, når du ikke engang kan forholde dig til musikvideo af egen fantasi. Nå, så var hun sådan, ikke sur. Hun blev ikke sur af det. Og det er nyt og anderledes. Det er... Nå, jeg vil smutte igen. Jeg skulle bare lige af med det her, og det er så hele vejen ud til min første skolebarn, stort set. Yeah. Så jeg har fået afleveret skoleungerne, og holder jeg lige og venter på min pensionist. Det er så godt nok 41 minutter til, jeg skal hente ham. Det er da så ikke lækkert. Det er faktisk en halv time, lige præcis. Men jeg sad jo og snakkede om det der med musik før, ikke også? Det der med, at man bruger sin fantasi til at danne de her billeder, ikke også? This is your hometown, for eksempel med Springsteen. Altså, der forestiller mig, at han sidder på det her skøde af sin far, fordi han fortæller, som han gør, og, han, og de styrer det her... ja, det er jo ikke et æsel, et mule. Der er forskel på mule og donkey. Men det er det, de kører med, og så sidder han der med tømmeren. Tømmeren. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men den der sele til hesten. Ja, jeg kan også godt glemme. Men sådan nogle billeder får jeg ind i hovedet af, hvordan de kører igennem den her by her, altså, hvor faren han så siger, peger ud af det her, det er din hjemby. Altså, det er der jo. Jeg har aldrig set musikvideoen, jeg vil heller ikke se den, fordi der er bare nogle gange, så bliver jeg så skuffet over, at de ikke har lavet den bedre. De ikke har brugt flere penge på den, eller sat sig med ind i teksten for at lave den, altså. Det var også sådan første gang, jeg tænkte, Kevins P's musikvideo, den skulle dreje sig om det, han sang om. Men igen, når man nu rapper, så synger man faktisk rimelig hurtigt, så skal du vide, hvem går stærkt lige pludselig i billedsammensætningen og sådan noget. Og så sidder folk nok og bliver sådan lidt småforvirret til sidst faktisk, fordi det bare kører billeder hen over skærmen af de her små sekvenser. Fra hvor man samler en øl op, til man sætter den på bordet og sådan. Altså, det er jo... Det er splitsekundsbevægelser, du får. Får du ikke fuld udgave ud af, jo. Så måske skulle rapperen tænke over, hvordan han... Det ved jeg ikke, om det har noget med det at gøre. Men man kan heller ikke sidde og sige, at jeg bøjer min arm, krøller min finger rundt om den dåse. Det kan man heller ikke sidde. For at det skal passe ind i videobilledafdelingen også. For ham, der gælder om at få sagt så meget, provokere så meget som overhovedet muligt på så kort tid. Men jeg var på vej over, det har jeg sagt. Pensionist, afsat børn, slutbrudt. Dagen er startet. Jeg er meget forundrende over, hvad der er, der sker for min kanal. For mig er det et stort skridt, altså fra at have siddet fast ved 347 i meget lang tid, eller 357, eller hvad var det, der var. Jeg kan ikke huske det. Men det var et tal dernede omkring, hvor jeg bare sad og tænkte 45, den sprang op og ned i 40'erne. Og der har jeg bare siddet fast længe, nu er jeg oppe på 90. 390, det er helt vildt. Jeg har en video, der stikker fuldstændig af, jeg aner ikke. Altså, for mig er det fuldstændig vanvittigt, hvordan den stikker af. Og den er kun, sidst jeg kiggede, 499. Normalt så plejer jeg at have et sted mellem 16 til nogle 50 visninger på en video. Så at have 500 visninger næsten, det er vanvittigt for mig. Jeg ved godt, jeg har to, men det er jo fordi den ene, det er... Jeg ved godt, en piftvideo ved jeg heller ikke rigtig, hvad der sker for den. Den er fuldstændig vanvittig. Men jeg går ud fra, at det er fordi folk gerne vil lære noget af den. Eller kan lære noget af den. Men den der, hvor Guldborg han låner mit kamera. Ja, det er hvad det er. Det kan man ikke rigtig gøre noget ved, tror jeg. Ja, får jeg 36.000 visninger, eller hvad den er op på efterhånden, på en anden video af min egen, så bliver det jo crazy. Det er jo simpelthen crazy. Dengang, da jeg sådan, jeg smed piftvideoen op, og så glemte jeg alt om den. Og så gik der noget tid, så sad jeg lige og scrollte min video igennem for at se, hvad visninger de får. Det er meget, meget sjældent, jeg gør det. Og så sad jeg og tænkte, den flytter sig da lidt. Jeg tror, den var op på 900 efter et stykke tid. Og den er vist nok rundt 11.000 eller sådan noget andet. Så det er jeg ret fascineret af. Men det, jeg er meget fascineret af, det er, at der er så mange, der gider komme ind og trykke abonner. Jeg har stået stille meget længe, så det er sådan lidt underligt et eller andet sted. Jeg tror også, jeg flyttede mig meget dengang, da jeg begyndte at lave streaming. Der var ligesom om, der flyttede jeg mig også. Jeg er ikke sikker på, om det er formatet, der gør det. Om det er streaming, det tiltrækker nogen. Om jeg er meget aktiv. Om det er vlogging, om det er min personlighed. Om det er min datters personlighed. Eller de der små glimt, I får af min datter. Min datter, hun er sikker på, at det er hende, der og det har jeg også givet en kredit for. Så ja, og så er vi oppe på 5 minutter. Damn, det går bare hurtigt, man sidder og snakker en gang imellem. Men jeg har lige en 30 minutter, jeg skal dræbe. Ikke fordi I får 22 minutters klip igen. Eller har nogensinde fået det. Nej, det har jeg ikke. Ja, jeg har ikke bare taget klip og så lagt ind. Og så sagt, det må gå, som det går. Fordi der er masser af mellemrum og hakker. Eller mellemrum hedder det. Masser af luftrum og masser af ømme. Og masser af de her. Jeg begynder at blive irriteret over de der små ting, man sidder og finder. Hvorfor skal jeg lave den kliklyd der, hver gang jeg åbner munden? Så er der trods noget. Hvad var det, jeg tænkte på? Jo. Jeg vil gerne starte ud med den, you walk like an angel, talk like an angel, but I got wise, you the devil in disguise. Og han starter i min barndomsøre, og åbenbart også i min datters barndomsøre, eller i min datters nuværende øre, må det være. Der siger han, I thought
you was from heaven. Sådan har jeg hørt det. I thought you was from heaven, but I was sure surprised. You the devil in disguise. Og så troede jeg, at det var ikke disguise, men in the sky. You the devil in the sky. Altså, giver det mening? Det gør det på sin egen måde, ja. Men når man sådan ligesom har hørt den tilstrækkeligt mange gange nok, og læst lidt på teksten, og sådan forundrer sig over, hvad andre folk de synger, når de synger, fordi de synger noget andet, så sidder man og tænker, ja, det kunne da godt være, det var det, de sang egentlig. Og så har man så fundet ud af, når jeg sang forkert, nå, træls, så må vi lige få lavet om på det. Og det er så, det underviste så min datter i her i morges. Sådan er der så meget, når du gør det på gehør. Når du bare lader dine ører tage over, og så sige, det skal lige nok klare de to ørebasser der. Nej. Det skal de ikke. Nogle gange så er man nødt til at kigge. Ja, det er så svært efterhånden, fordi i dag der kører man ikke rigtig se det. I dag der kører du bare over de der... Redigeringsbrian kommer lige ind og redder Brian, fordi han var ved at fortælle noget, og så kommer han fra det igen. Fordi han kommer i tanke om det her med Spotify. Det går ud på her, det er sådan set, at for at kigge tilbage i gamle tid, så havde du en... Når du købte en CD, hvilket du ikke kan mere, Spotify, bla. Så kører du det her fysiske plastikcover, hvor du har en form for sanghæfte i, fordi det er sådan set, de numre, der er udgivet på CD'en med sang, var som regel udgivet med tekst i et form for folder, et blad, noget du ligesom kunne tage og åbne op og følge med i teksten. Og det er sådan set det, Brian har forsøgt at fortælle her. Og så over til Spotify, så tror jeg, vi er ved at have den. Yes, kanon. Beklager meget, jeg lige kommer ind og... hey! Spotify, hvis man har sådan en konto. Eller andre steder på sådan nogle streamingtjenester. Og så nu kan jeg ikke komme i tanke om andre, fordi jeg kender ikke andre. Jeg har kun hørt om Spotify som en af de der virkelig fyldige, som... Jeg ikke engang forstår, hvorfor har Spotify egentlig ikke... Hvad var det, Brian han var til at sige? Jo, der er noget, jeg ikke forstår ved Spotify, men den anden har jeg så glemt åbenbart, tror jeg. Hvad var det egentlig, jeg vil sige med de der tjenester? Nu har jeg mere fokus på, at jeg gerne vil fortælle jer, at jeg synes, det er for dårligt, at Spotify er så stor og får lov til at fylde så meget, at de ikke engang er kommet op med en app, som udligner lyden, du lytter til. I stedet for, at det ene nummer det er sådan her, det næste nummer det er sådan, det er den ene nummer sådan, og så er det lige to, der kører sådan her. Jeg gør sådan, og så kommer der... Min datter, hun siger også, at det er mega irriterende, faktisk. Og det forstår jeg ikke, at det er så stor firma, der har fået lov til at fylde så meget i alle folks liv. Jamen, du skal bare gå ind på Spotify. Jeg har ikke Spotify. Jeg gider ikke Spotify. Jeg gider ikke betale for tjenester. Altså, nej. Jeg ved godt, at dem, der laver det, også skal tjene noget. Jeg vil hellere købe en film, og så have den på fysisk form i DVD. Fordi jeg fandt jo ud af på et tidspunkt, hvor jeg sad og tænkte, ej, hvor en fed Netflix-film, den var fed, den kunne jeg godt lide, jeg vil gerne se den igen. Var det et år eller sådan et eller andet efter, og så tænkte, åh ja, hvor den er hen, så gik jeg ind på Netflix. Jeg kunne bare ikke finde den. Og så har jeg sådan lidt, det sker kraftedeme, fuck ikke i min skuffer. Når jeg trænger en skuffe ud, så er den fysisk i min skuffe, for det ved jeg, den er. Hvis den ikke er der, så er det fordi, jeg aldrig har ejet den. Så har jeg set den over en af de der, jeg tror nok, jeg har haft Viaplay, og så har jeg haft Netflix, og så har jeg haft Disney sammen med en kammerat. Og det er dem, jeg har haft. Så hvis den film ikke er i min kasse, så har jeg set den på en af de medier, der. Og det irriterer mig bare et eller andet sted, at de medier, der de kan få lov til at fylde sig meget, og så ikke har styr på det skidt. Altså, lige i det her tilfælde, der tager jeg lige Spotify, at der er så stor lydforskel på niveau lydforskel. Og den anden ting, jeg vil sige, det var, at det der, når sådan en tjeneste, jeg betaler for sådan en tjeneste, så skal de bevare den film derinde. Men der er noget med, at de betaler et eller andet for at have den i et år eller sådan et eller andet. Og så har det sådan lidt, så vil jeg sgu hellere købe den film der, når den falder så meget i pris, at jeg kan købe sådan 3 DVD'er for 200 kroner eller sådan et eller andet. Så synes jeg jo, det er federe, og så kan jeg gå ind og rykke ud af et skuff, og så have dem fysisk form. Det giver mig bedre lige. Ja, hvis skidtet brænder, men igen, hvis Netflix lige pludselig ikke gider betale for den længere, så har jeg den heller ikke, så det er jo ikke nogen undskyldning. Nej, hvis altså huset brænder, ikke også? Det var lidt det, jeg forsøgte at sammenligne. Jeg skal lade være med at sammenligne, okay. Jeg vil bare gerne lov at sige tusind tak til alle sammen. I er simpelthen så dejlige. I er... Det varmer indeni. Det er helt åndssvagt. Jeg har aldrig lavet det fylde så meget her før. Men jeg har heller aldrig fået så mange abonnenter på så kort tid. Det kan min hoved ikke helt kapere. Så det er noget pøls. Eller det er godt, eller det ved jeg ikke. Herr Persen, han siger det, fordi jeg er mig selv. Endelig langt og længe, Brian, så er det dig selv. Se, hvad jeg sagde, den besked fik jeg i går aftes fra ham. Se, hvad jeg har sagt i al den tid. Og han har ikke sagt andet. Vær dig selv. Lav din egen video, lav det, du har lyst til. Vis det, du har lyst til. Gør det, du har lyst til. Og så bare vær dig selv. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor I andre er herinde. Er I herinde på grund af min datter, så vær sød og skriv det ned i kommentarfeltet, så jeg er klar over, at det er min datter, og ikke mig, der bare skal have lov til at lade det her stimme til hovedet. Det kunne faktisk være dejligt et eller andet sted. Lige få lidt styr, lige korrigere lidt på, hvad er det egentlig, jeg er her for. Det kunne være lidt... Den arige jyde, ham ved jeg, hvorfor han er herinde. Han sidder og fortæller det i to beskeder, han skrev tidligere.
Så god morgen til dig, når du sidder og ser det her, nyder din morgenkaffe og får dine øjne og alt det der. Så ved jeg, hvorfor det er, du er. Og det er jeg enormt taknemmelig og glad for, fordi det andet, min datter, hun render rundt og siger, det er hendes skyld. Og jeg lytter lidt til herr Pedersen, uden at tage ordene i egen mund. Jeg kører over og henter min pensionist her om få minutter, så I fik alligevel knap et 13 minutters klip her. Yeah. som jeg siger, jeg er lidt målløs. Jeg har fået, hvad var det bare? Siden jeg sidst kiggede, der har fået 6 nye følgere. Tusind tak skal I have, det er så lækkert, det er så dejligt. Og den video, jeg snakkede om, som var på 499 sidst jeg kiggede, som var i går aftes en gang. Hen over natten, så den udviklet sig til en 500 og... Hvad var det bare? 4... Vi kører lige ned og tjekker. 542 visninger. Og det er 3 dage siden, jeg har lagt den op. Det er aldrig sket før for mig. Den har overhalet en video, der har lagt op i 2 år med 427 visninger. Min pifte video har fået 15.245 visninger på 2 år. Og den er stadigvæk på 36.000, det der bonusklip fra Grillholst. Grillfest. Jo, det var det, den hedder. Den her, den flytter sig helt absurd, mand. Det kan jeg slet ikke komme over, at I... Det er helt vanvittigt. Nå, jamen, tusind tak. Mere er der vist ikke at sige til det. Hold da. I er simpelthen for dejlige. På 21 timer har han fået 57 visninger. Jeg kan slet ikke begribe, hvad der foregår lige i øjeblikket. Jeg er helt rundt på gulvet. Jeg fatter minus af det. Det er simpelthen for crazy for mig, det her. Jeg ved ikke, for mig, den lille bitte mig, som har ligget på små visninger i enormt lang tid. I kan bare scrolle tilbage i historien og se på, hvad de andre videoer har fået visninger. Det er sådan nogle få nogen, der stikker af og får et par hundrede visninger, eller måske et par hundrede, det lyder meget. Faktisk er det kun 100, 101, 2, 3 visninger, 143 visninger. Det er sådan noget på flere måneder måske. det her er tre dage. Jeg kan slet ikke kapere det i mit hoved. Det er helt vanvittigt. Det er crazy. Tusind tak. Velkommen tilbage til bussen. Yes, jeg er lige ved væk for en stund, mens jeg har sat pensionist af. Vi er på vej over for at tanke. Yes, det er mandag. Så dem, der følger med, ved, hvor det er. Og til jer, der ikke ved det, så velkommen. Jeg gider ikke lave en montage i dag, det gider jeg ikke. Det kan godt være, jeg gør det. Nej, det gider jeg ikke. Nej, jeg vil gerne hjem, og så vil jeg gerne redigere, fordi jeg har lavet det der 12 minutter slag klip. Og det er langt. Nej, det er da langt. Det er da lige godt grov. Det er til den grove sige. Men vi er ude at køre, og snevejret, der er ikke noget sne. Altså, der er sne på vejene, jo, men der er ikke noget sne i himlen. Sneen kommer ikke ned ovenfra, det er det, Brian han forsøger at fortælle jer. Det er bare det her. Det er en mærkelig måde at beskrive det på. Det er der ikke noget sne. Der er rigtig meget sne faktisk. Der er sne. På køleren er der sne. Der er sne over det hele. På vejen er der sne. Sne i træerne. Se, sne i træerne. Der er sne alle steder, ja. Men der kommer bare ikke sne ned ovenfra. Det er det, Brian. Yes. Godt, så har vi fanget den. Godt, fedt. Så går vi videre. Så siger vi så... hvad var det, jeg vil sige? Der var et eller andet, jeg gerne vil sige, hvor jeg gerne vil bringe jer tilbage til min barndom igen. Men den barndom, jeg kan jo godt sige, at jeg har da haft mange oplevelser i min barndom. Det har jeg da. Og mange af dem var hyggelige, nogle af dem var uhyggelige, og nogle af dem var mærkelige. Men der har været sådan lidt af forskelligt. Så lad os da bilen. Hvor går du til dig selv i stue og læs? Lad. Nå, det synes den er aldeles ikke, sgu. Kirstens julegave, den bliver taget tidligt i brug, tror jeg. For jeg mangler den. Jeg mangler den helt vildt. Og så overvejer jeg lidt, om jeg skal købe en julegave mere til min datter fra min hund af. Hvis jeg får hun, så får hun lidt mere. Og hun er godt nok også snart fødselsdag. Det er lidt synd for hende, at det er så tæt på hinanden. For mit vedkommende er det mega smart. Mega smart! Jeg har jul, hvis jeg dengang der får gaver og børn og barn og alt sådan noget der, ikke? Og så har jeg så igen til, hvad det hedder? Det hedder sommer. Til sommer, der har jeg så fødselsdag igen. Så det er 2 rigtig gode tidspunkter på året, så man får sådan, når man har halvt igennem året, og så når man har halvt igennem året. Ikke? Så det er mega smart, mega smart, mega smart. Og hvorfor har forældrene lavet mig på det rigtige tidspunkt? Ja. Og der var et eller andet, jeg gerne ville have sagt til jer. Det må vente. Der kommer nok på et andet tidspunkt. Vi har så meget, vi skal snakke om i en hel måned. Der er jo ikke en hel måned tilbage. Det her er vlog nummer 17. Velkommen til vlog nummer 17. Og så vil jeg egentlig også gerne... I går ville jeg gerne have sagt... Glædelig valentinsdag. Nej. Bæh! Til amerikansk pjat. Hvad den hedder? Det var søndag i går. Det er advent. Advent, yes. Var det så den første eller anden advent? Det er så faktisk ikke klar over. Er det godt eller skidt at ikke være klar over det? Jeg ved ikke. Vi er snart over tankstationen. Jeg sidder bare og hygger mig her. Får fyret en masse mundlort af. For helvede, ja. For helvede. Der skal nok bandes også, åbenbart kan mærke på det. I får bare ult nu. Nu giver vi ikke censurere mere. Nu får I bare ult. Vi kører den vej her.
hvis I skulle være i tvivl. Dengang imellem, så gad jeg godt have sådan et 360 kamera. Det gad jeg faktisk godt. Og så sætte det lige under spejlet, så hvis der var nogen, der kørte galt eller sådan noget. Fluffy. Kørte galt, eller der skete et eller andet i bussen, eller der var en eller anden, der sagde noget, eller sådan. Et eller andet der stil. Så havde du det hele vejen rundt, så var du sikker på, at du fangede det. Hvorimod, ja, det er rigtigt. Jeg har også tænkt på at anskaffe mig sådan et kamera til dashkamera. Men jeg er ikke særlig god til at holde min rude ro og røre rent for salt, altså. Prøv at se hele den sektion herover. Hele den sektion derovre, den er meget fuld af salt. Men den her, den er dejlig ren. Den er dejlig ren. Som hver den eneste, der er ren. Det kan godt være sådan her. Nej, det er for tidligt at smide den i vask. Vi har næsten lige vasket. Altså nogle gange, jeg lover dig, jeg har haft en grim beskyttet bus, som var den eneste, der kom op på den skole og hentede børn. Så børnene kunne kende mig både på fronten med min dingenoter i forruden, men kunne jøbe mig også på den mest beskidte bus overhovedet, der kom derop. Når herren han så selv var ude at køre, Janne er. Når han så selv var ude at køre og kom op på skolen, så sagde han, Jan, sådan en grim beskidt bus kan du ikke køre rundt i. Nej, du kommer på værkstedet i morgen og får den vasket. Så kørte jeg da bare i vaske efter fyraften. Og så fik jeg den vasket. Så når han ringer, hvor bliver du af? Jamen, den blev da vasket i går aftes. Sådan noget kan det ikke vente åbenbart. Du jeg gider ikke at vaske den i dag, fordi jeg har andre ting at sige til. Hallo! Jeg har YouTubing! Nå, jamen det var godt. Så er den vasket. Jamen det er han bare glad for. Så brokker han sig ikke mere over det. Så altså, jeg tror en gang imellem, jeg har strukket en, for ikke at lyve, og ikke for at smøre tykt på eller noget. Jeg tror en gang imellem, jeg har trukket den en 6 uger måske. I de gode perioder, gode stunder, eller hvad man nu kalder dem, ikke? Hvor der har været godt vejr, og der har, der, altså, samtidig har jeg også lige, der har regnet lidt hårdt og sådan noget. Det har også hjulpet. Der har været perioder, hvor sneen, den har sat sig på køretøjet og trukket sand og sådan noget snavs af og sådan noget. Altså, der er en gang imellem, der er gået 6 uger, før jeg har gjort noget. Så jo, så først der har jeg tænkt, ja, det kunne da godt være, jeg skal tage vasken. Så gør man vaske halv. Problemløst. Dovenskaben længe leve. Jamen, jeg magter ikke mere. Altså, jeg har godt mærket mit knæ. Jeg har godt mærket i min knæ. Jeg har været brolægger. Jeg har godt mærket, de knækker en gang imellem, og det er nogle ledesmæld, der kommer derfra. Synes jeg personligt selv. Når man tænker på, at det er bare knæ. Sådan skal knæ ikke sige. Og så, jeg kan godt mærke alderen. Det er bare det, jeg sagde. Jeg sagde bare, at jeg kan godt mærke alderen. Man er ikke helt ung længere. Også selvom man er smæk og lækker. Smæk og lækker har ikke noget med ungheden at gøre. Man kan være smæk og lækker og gammel, hvis man vil. Har lyst. Lad være med at sidde klask i lort, når du snakker. Det har vi faktisk nok konstateret på YouTube-videoer. Det er fjollet og klask i lort. Det giver et ordentligt smæl. Hvis I skulle være i tvivl om, hvad det er for en lyd, så er det altså min sms-lyd. Yeah. Så spørgsmålet bare, hvad er det for noget, de sender til mig? Vi er over at tanke. Det er fotovogn i skoven mellem og view. Nå, okay. Det var et træls sted, fordi der kan man godt lide at komme stærkt. Men vi er over tanke, og det har I set et par gange efterhånden, og så har jeg informeret jer om det, tankanlægget. Der er en eller anden, der er ved at lave noget reparation derovre, så vi kan ikke holde det over, hvor vi plejer at holde. Sådan i labben. Noget, jeg har bemærket ved den her, ikke også? Det her batteriet. Jeg er ikke så god til at sætte sig i forbindelse. Jeg ved ikke, om det er batteriet, der gør, at tingene ikke er, som de skal være. Fordi på et tidspunkt, der kørte det bare derudad i forhold til den dårlige batteri. Jeg ladede det op, når jeg kom hjem, og så satte jeg det i laderen. Og når jeg satte det i igen, så connectede den faktisk rimelig hurtigt til den her forbistrede mod her, som har mikrofonen. Og fik mikrofonen med og så videre. Men det gør den her bare ikke. Det her batteri, jeg bruger lige nu, det har sådan lidt ligesom om, at det er den, der bestemmer, at jeg skal lige connecte først, før jeg overhovedet kan finde ud af, at vi er connected til noget. Men hvorfor skal du connect? Du var connectet sidst, jeg slukkede dig for helvede. Der er ikke sket noget siden. Jeg har ikke pillet dig ud eller puttet dig ind i. Nå, vi kører fra brændstofstationen, eller kører fra Ingo. Ingo, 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 Ingo. Det er ikke fordi, jeg skulle sidde og lave reklamer, eller synge sang, eller lave en jingle til dem, eller noget som helst. Men det var der, vi lige var. Og det er så noget, der gris. Det er dem der bruger de der store dieselsnabler, ikke også? Der er ingen af dem, der kan finde ud af at bare tørre hanen lidt af, eller lade være med at stå og svine ud over det hele med det der diesel der. Så der var jeg altså glad for, at jeg havde min handsk, som jeg bruger. Netop på grund af sådan noget der. Fordi tørt af i bukserne, tørt af i rattet, tørt af, hvor det filen nu ellers rører henne i løbet af dagen, ikke? Det er, så lugter din hånd bare konstant af diesel. Hvis du lige laver den her, så lugter din mund af diesel. Nå, vi skal ind i 50 km zone, Brian. Husk det nu, i stedet for at køre 80. Du har gjort det før, du kan gøre det igen, men det behøver du ikke. Der er ingen grund til. Lille smule behøves godt. Lille smule behøves godt, ja. Så det vil sige, at næste tur vil jeg våge at påstå, det må være min skoletur kl. 12.
Så det vil sige, at vi har lige lidt tid at redigere i. Vi har lige noget tid, der skal bruges til at få noget æbe og sådan lidt af hvert. Så kommer hjem til mulig redigering, overførsel af data, lufthund. Men der er alligevel nogle ting, der lige skal gøres, når man sådan kommer hjem og ind ad døren der. Nå ja, og så min Pepsi, der står her nede i lommen her, den har jeg glemt alt om. Det var godt, den ikke sprang her i weekenden, fordi der har været nede på minus 9 grader, og Emma og mig konstaterede minus 11 i bilen på vej op til McDonald's om fredagen. Minus 11, så synes jeg godt, at det begynder at blive lidt kølig. Så får jeg ikke så meget kølig. Jeg begynder faktisk at blive sådan lidt pylder kølig. Så er træt også, så det er endnu værre. Men ja, den står der nede i døren, og jeg kan se, den den har været... Den... Ikke også? Den har været helt frosten. Der er et lille kulde. Ja, det er så ikke en cola, det er en Pepsi Max. Der er ikke cola. Det er mærkeligt at drikke cola, når jeg drikker Pepsi Max. Men mindre de ikke har anden, så tager jeg selvfølgelig en cola. Men ellers ikke. Så er der lige Tvebakken i radioen, og Tvebak til stille. Er det ikke Tvebakken, han hedder? Jeg mener, det er Tvebak. Se, så har vi stemmemaskinen hernede. Stemmemaskinen. Hvorfor spiser du mine fingre, der du skal ikke få lov til, din lille stammerwuff? Kan du kunne lide det? Øj, det er en tyk maus. Hej med dig, tykke maus. Og den lille tykke mausewuff. Og den lille tykke mausewuff. Skal du lige ud og ski? Skal du lige lade mig? Skal du lade mig lykkepæl? Hej med dig. Hej med dig. Hvad med du, den lille bro? Skal du lige få en møs den lige ind til det? Nu ved jeg ikke, om de læber det, hvad det sidste. Den er så fin. Den er så fin, den lille bro. Glem det. Lygtepæl. Jo. Lygtepæl. Du kan lige så godt blive her, din sattabuff. Lygtepæl, det er med dig, din lille sattabuff. Sattabuff, lygtepæl. Hun satte sig lige ned i LMB. Her den anden dag, ikke også? Altså til dem, der er virkelig interesseret i, hvad vi udlæsker. Så kommer lige noget mere info her. Min datter og mig, vi var ude. Jeg kan ikke huske, hvordan hun sidst har været på WC. Og da vi så var ude at handle, så kom jeg hjem og så sagde det der med, at hun havde siddet og bjeffet. Og så skældte jeg hende lidt ud og så, puh, har jeg slemt buf. Lad være med det. Gider ikke det. Hvis vi flytter ind i nabolag, hvor der er tæt bebygget lejlighed eller sådan noget, så kan hun ikke sidde og bjeffe den hele dag. Jeg har sagt til at vente til lorten ender falden af for helvede. Så kom hun ud, og så satte hun sig ned, og så startede hun med at tisse. Og da hun så var færdig med at tisse, så gik hun i samme position, samme sted, samme stilling, direkte over til at skide. Altså, der var nærmest en blød overgang, hvor den gik til benet røg ind under, og så røg den op i krøllet ryg, og så... Det har jeg aldrig set før. Hun har aldrig nogensinde skidt eller pisset samme sted, hvor hun... Og det kan jeg godt sige dig. Så har det virkelig været fordi, at jeg har ikke tid til at søge efter et nyt sted. Så det jeg antager, at det er fordi hun bjeffer af mig, fordi hun skal noget. Det er måske egentlig meget rigtigt. At hun vil gerne på WC, hun kalder fordi hun skal på WC. Og nu er det ved at trænge på for hende. Det kan jo godt være, det faktisk er det hun forsøger at fortælle mig. Og jeg er bare for dum til at fatte det. At det er faktisk det. Og så skal jeg bare lære at høre efter i stedet for. Og hun siger bjef bjef, jeg vil gerne ud og tisse, bjef bjef, jeg vil gerne ud og skide. Jeg skal faktisk begge dele den her gang. Lad mig komme ud! Og det er det. Jeg tror sådan en firebenet kræ, der kan sige sådan, eller tænke sådan. Men hun er i hvert fald sød og ikke gør det i buret og sådan noget. Så det er jo... Det var lidt syret at se, at hun bare gjorde det i en blød overgang. Tissende skide. Nej, det er måske ikke alle, der synes, det er sjovt, men jeg synes egentlig, det er meget sjovt. Og jeg synes, det er meget sødt. Og min datter, hun flad og grin. For vi var meget i tvivl om, hvad det egentlig var, der foregik. Skal hun tisse hun, eller skide hun? Jeg tror faktisk, hun gjorde begge dele, far. Er du sikker? Ja, fordi hun startede med det der. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Og så slutter hun af med det der. Ja, okay. Så jeg var ikke næste, jeg synes, det var sjovt. Jeg vil redigere, jeg vil have noget at spise. Og jeg gider slet ikke fortælle jer, hvad det er, fordi jeg kan godt lide toast. Ej, nu sladrede jeg alligevel. Oh my god, nej, det skulle aldrig have gjort. Jeg klipper det ud. Okay, mit batteri er på 92%, så ved du det, hvis du skulle være i tvivl. Jeg har ladet den op i den her kopilader her. Og det går faktisk rimelig okay, når der kun er et batteri i. Men den er så kun på 92%, det synes jeg var lidt mystisk. Den var på grønt nemlig, og det er derfor, jeg tænker, det var mystisk. Hvis den er på grønt, skal den jo gerne være 100, ikke? Nok om det. Jeg vil gerne have lov til at sige velkommen til en ny abonnent. Shh, far snakker. Velkommen til en ny abonnent. Vi har simpelthen en, der hedder The Funny Man. Velkommen til. Nu får jeg jo konkurrence til tænderne, kan næsten fornemme på det hele. For jeg synes jo selv, jeg er mega skæg, og jeg synes jo selv, jeg er mega fun. Ohoho. Men nu har vi lige fra en, der har bæret navnet. Altså, det gør det jo nærmest. Det er jo bare uhyggeligt. Så lige se. Jeg vil lige tjekke og kontrollere, om det, jeg har sagt, er rigtigt. Jo. The Funny Man. FUNNY. Funny. Ja. The Funny Man. Velkommen til.
Og tusind tak, fordi du har trykket abonner. Det var dejligt. Det var rigtig, rigtig sygt gjort dig. Velkommen til. Det jeg glemte at fortælle før, dengang jeg startede kameraet, og fortalte jer om alt det med batteri og funny man. Det var sådan set, at jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have haft. Fortæl jer, at jeg har fundet et... Jeg har løst et problem. Eller hvad man nu kalder det. Ja, for mig er det et problem. For Kirsten er det et endnu større problem. Fordi når den er væk, så keder hun sig. Vi har fundet Kirstens knogle. Ja. Yeah! Hvor hun gemte den hen, ude under den anden bipfugl. Og den rører hun stort set ikke, så... så det er lidt svært at finde sin knogle igen, når man putter den under noget. Hvis jeg ikke har puttet den under noget, det kunne jo godt være, at jeg har puttet den under noget. Det kan være, min datter har gjort det. Den rystede sagen under, eller et eller andet, altså... Hvad hun ikke har ubeskrivelige forklaringer, den bitte woof derude for, hvordan der har ledet hendes ting, lige havnet op derinde under. Ej, men det gider jeg slet ikke snakke om. Det går hen og bliver kedeligt. Ej, det er faktisk... Nogle af historierne er gode nok. Hvor kommer de fra, Brian? Mit hoved. Lidt ligesom dengang, da jeg sagde, at hun sad i kurven der, og jeg spurgte hende, nå, hvad skal du så lave i dag? Overtage verdensherredømmen. Ja, det var også mig, der kom på den. Tak at være. The pinky and the brain. Jeg fandt med at redigere, jeg skal ud og hente mine skuldebørn, der skal hjem her klokken 12. Det er sådan set derfor, jeg er på vej til at trække jakken, og jeg er sikkert på nuværende tidspunkt bagefter, fordi jeg står og snakker til jer. Typisk Brian, og mere typisk. Kirsten, hun er lige uden for døren. Hvorfor er hun det? Jo, jeg har lige bedt hende om at gå ud og kigge lidt på haven, og så se om... Hun er begyndt at spise is, eller sne, som om at det skulle give mere mættelse end hendes madfod. Og det bliver man bliver bare træt af, sådan bliver brugt der. Se, der står hun og fryser. Det er ikke på grund af, at hun ikke har pels på. Det er på grund af, at hun har puttet sne og kold ting ind i kroppen. Og nu står hun så og diger, fordi det er jo egentlig mega koldt. Det kan give hjernefrys, det ved vi alle sammen. Om hun så har hjernefrys, det ved jeg så ikke. Så kræver det noget, man har noget at have. Ja, lige præcis. Nå, okay. Sådan der, man. Vi er på vej hjem efter afleveret den her. Der var kun én ud af to. Så vi er på vej hjem. Jeg tænker, jeg kan lige nå at redigere lidt. Fordi det har jeg været meget i dag, synes jeg godt nok. Jeg synes, det virker som om, der er meget. Men nok de der 12 minutter, da jeg lige sad og ævle og kævle. 12 minutter, jeg sad og ævle og kævle om alverdens ting, jeg sagde. De fylder jo. Det ved vi. Jeg er på vej hjem. Kommer lidt an på, hvad humør jeg er i. Nej, jeg går direkte ind og redigerer, så jeg tænker, vi ses ude i bussen igen. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you. Ja, jeg er imellem et skolebarn og en pensionist, Jus. Og har lige været hjemme og redigere, Jus. Jeg ved godt, jeg ikke bør måske... det ved jeg ikke. Det tænker jeg lige over, det der. Fordi jeg havde en snak med en, hvor han sagde, at det var en god idé. Ikke at bare snakke om ting, men også at vise noget. Og nogle gange, så skal jeg finde klip tilbage fra min barndom, hvilket ikke bare er super nemt at gøre. Sådan lige pop-up, der var lidt barndomsminde. Ej, hvor godt. Men jeg har det kun ind i hovedet. Hvordan video ser jeg det? Ja, det ved jeg da heller ikke. I don't know. Klokken 12 barn og pensionist klokken 13. Og jeg er lidt sent på den, tror jeg. Eller også så når jeg den lige akkurat til 31-32 stykker. Men det er stadigvæk for sent på, hvis jeg skulle have opsamling klokken 13. Men jeg tænker ikke, at det er noget, der sker noget ved, fordi hvad skal jeg bagefter? Det kan jeg ikke huske. Jeg mener ikke, der er nogen fast tur bagefter om tirsdagen. Jeg mener ikke, der... Hold op, vi har mandag, Brian. Det er rigtigt, så det er derfor, jeg siger mandag. Yes. Nå, vi ses senere, hvor end det må være. Vi finder ud af, hvad vi skal næste gang. Næste gang, vi sås. Jeg har lige fået sådan en, jeg meget, meget sjældent får. Normalt så får jeg den der kører til hjemmezone. Men lige nu her fik jeg en besked, der hed kør lidt indtil videre. Og det er altså mega som i voldsomt, som i ultra sjældent, jeg får den slags. Der var lyden. Og der var den igen. Jeg skal til Skørping og hente gammel kuren. Jeg tror, hun er gammel. En 87 gammel, ja, 87, det er gammel, men igen, det er kun halvdelen af, jeg er halvdelen af, det er også lige mig. Så jeg skulle lige have gang i mit dankortautomat også, fordi den skal du også lige få brug for, når jeg kommer den i. Ja. Når jeg sidder og holder det, så holder jeg det sådan, og det var lige, nu har jeg selv siddet og tænkt over, hvordan det egentlig er, jeg holder mit ret, og samtidig så ekspederer den anden hånd til enten gearstangen eller rettet, men det er sådan, jeg holder mit greb, og så ryger jeg tilbage i den. Det er bare lige sådan, hvis I sidder og tænker over, hvordan er det lige, han styrer, så ved I det nu. Og det er okay at vide ting en gang imellem, det må man gerne. Hvorfor kører du ikke 50, når du må køre 50? Er det en byzone? Slemme kuren. Jamen, hvad så med det kuren? Og så har vi lige en cyklist og en Skoda, der ikke vil overhale cyklisten, selvom det går ned ad bakke. Og man var oppe i fart, altså det har taget 6,5 sekunder om at overhale den
cyklist. Men der kom modkørende, så det tog skoderne, ikke? Og så fordi striberne var fuldt optrukken, altså jeg havde overhalet den cykel, det havde jeg. Men det gjorde hun ikke. Så jeg skal skamme mig, fornemmer jeg lidt på det hele. Men jeg kunne faktisk, og nu har jeg siddet og kigget på den der, man har flot arm der, ikke også? Og alt det der. Jeg kunne faktisk godt lide det der vinkel op under spejl. Det giver en rigtig fed look. Det er en fed look. Så det tror jeg faktisk gerne, jeg vil have den til at sidde derovre. Jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg kan... Fordi jeg ved med, at hvis jeg twister den rigtigt, kan jeg få meget af det op bag spejlet. Så det ikke er noget, der fylder ekstra i mit udsynsvinkelpunkt. Fordi der er rigeligt, der tager. I øjeblikket, der har vi næsten salt. Så solen står rigtigt, så det er faktisk mega svært at orientere sig på grund af salt. Men det er det derovre. Ja, salt. Det gør, at det er svært at se. Og igen, så er min rumbas gået ud. Jeg skal lige holde de døre lukket, så går den ingen steder. Jeg forsøger virkelig at have dårlig humor. Jeg ved ikke, om det er noget, man kan forsøge på, men... hvad dalen? Der har vi lige en. Så det var en kollega, og det var en kollega. Det var faktisk ham, jeg kørte bagved hele vejen over fra Suldrup. Vi kører to vogne derovre fra, og der er mennesker nok til et køretøj, men det har noget at gøre med tidspunktet og NT-system og noget og noget. Rumbassen er gået ud. Jeg forsøger at være sjov mand. Og især efter The Funny Man, han er kommet til. Nu har jeg virkelig noget at løbe op til, mand. Jeg kan slet ikke have det. Jeg tror faktisk, jeg får mindre værnskompleks. Jeg tror, jeg går i. Nej, det forstår jeg ikke nok. Og det er jo Brian humor. Den er dårlig. Så forstår man ikke meget af det. Men jeg forstår det. Jeg synes selv, jeg er mega sjov, så det beklager jeg selvfølgelig. 4 minutter ingenting. Vi ses senere. Lige her i køretøjet. Jeg har lige været ude at køre med en ældre dame, der skulle hjem fra... Hvor var hun skulle hjem fra, Brian? Jo, hun skulle hjem fra tandlægen over i Skørping. Og så er jeg på vej over efter mine skolebørn. Jeg har lige været inde og kigge, om de har noget her spændende snoller til mundtøjet. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gik derind. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg fik en besked fra min datter. Kom ikke hjem og spiser i dag. Hun tager op til hendes veninde op i Jolland. Du kan få det godt sammen, have det godt sammen. Vi kan få det godt sammen, vi to. Jeg kan ikke huske melodien. Og det måler kæmper! Nej, kan det ikke huske. Men det går nok. Der er lige en, der er nogle fodgænger overgang. Så sætter vi lige farten ned, så den ikke bliver... Der kommer lige en tavse. Den ser ingenting. Jo, den gør så. Den nåede lige hilse i sidste øjeblik. Så det var bare hyggesomt. Nå, vi er på vej mod Skørping igen. Jeg har lige været igennem Skørping for at læse pensionister af. Jeg har været tilbage til Skørping for at hente ældre dame, der boede i Tarndrup. Nu er vi i Tarndrup og skal tilbage til Skørping. Altså, i gang med så meget frem og tilbage på den samme strækning. Det kan godt blive lidt trivielt. Blive lidt kedeligt. Så derfor, så når jeg... far snakker. Jeg har lige sagt det en gang. Jeg snakker. Når det er, at jeg kører frem og tilbage på den samme strækning, kan det godt blive lidt kedeligt. Så derfor så har jeg nogle forskellige måder at køre over til Skørping skole på. Tre forskellige måder eller sådan et andet. Og hjem deroverfra, der har jeg også sådan lidt forskelligt. Alt efter hvad børn jeg kører med. Fordi der er nogen, der tvinger mig til at køre og følge den oprindelige rute. Men hvis de er syge, så kører vi ikke den rute eller den del af ruten. Prøver vi at springe den del over, så de andre op får sådan lidt anderledes oplevelse en gang imellem. Der er nogen, der siger det godt, nogen der siger det sundt, nogen der siger det overhovedet ikke godt. Og slet ikke for systembørn. Der er også nogen, der bare er ligeglade, bare de kommer fra A til B. Og det er jo sådan set det vigtigste et eller andet sted. Og spørgsmålet er bare, hvordan de kommer det. Og hvordan de har det med, hvordan de kommer det. Der var nogen, der blev påvirket af det. De sad og bemærkede, hvilke børn, der satte sig ind. Så kunne de godt næsten regne ruten ud. Og så prøvede jeg at lave lidt om på det. Hvorfor kører vi den vej, Brian? Hvorfor har vi kørt den vej, Brian? Jeg kan ikke forstå, hvorfor kører vi den vej? Det gør vi, fordi at vi ikke har... Jamen, vi har ikke den og den med, og hvorfor kører vi så ikke den anden vej? Ja, fordi så har jeg planer om, at jeg kører den vej over, så kører den vej over, så gør sådan. Nå, okay. Ja, yeah. Kunne man godt, men man kan aldrig være. Ja, det kunne man selvfølgelig godt. Men nu gider jeg ikke, og så kørte vi den anden vej. Nogle gange kunne de med det, andre gange, så kunne de ikke helt med det. Kommer lidt an på, hvem det er. Og så er der dem, der er bare bedøvende ligeglade. De har deres telefon med. Kigger på den, fra de sætter sig ind, til de stiger ud faktisk. Og lille woof. Der var mindre end Kirsten, den woof. Det var en chihuahua woof. Skal vi i skole? Her kommer jeg. Det irriterer mig faktisk lidt, at jeg ikke kan finde ud af, om det er batteriets skyld. Om det han kan have noget med det at gøre, fordi det falske batteri er bedre til at holde den for bunden. Hver gang jeg har det her GoPro-batteri i, så skal jeg lige... Nå ja, jeg har også min mod på. Nå, men så slukker jeg lige ned igen og starter op igen for at connecte ordentligt.
Nørd. Yes, det har jeg fået videre i dag. Ja, jeg er en nørd. Jeg er en kamera. Jeg nørder, og det gør jeg. Jeg går meget i dybden med lige omkring det her. Kamera, lyd og lys. Så er jeg en sådan nørd. Ja. Det er okay. Det må man gerne være. Nå, til sagen, Brian. Ja, lad os gøre det. Jeg er på vej hjem. Jeg har lige sat de sidste skolebørn af. Og min datter, hun kommer ikke hjem før en gang sent i aften. Det er ikke sent. Altså, det er sent i forhold til mig. Jeg skal gerne i seng kl. 21, så er det ikke så fedt. Men jeg skal ned til Hobro og hente min datter. Og så skal jeg komme hjem. Så det næste, vi kommer til at se på, det er Kirsten, den langhårede. Yes, det bliver nok noget i den stil. Og ellers, så tager jeg bare hjem. Så tager jeg hjem, og så redigerer jeg. Redigering. Hvad har vi så brug for at vide, Brian? Jamen, det ved jeg da ikke. Tredje gear. Kan den godt klare med 30 km i timen? Jeg kalder det sejtræk, men den klarer det. Og det er okay. Den skulle heller ikke være meget lavere i omdrejning, så er det godt. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud på kameraet, men det går nok. Skal det hjem have noget at spise? Jeg ved ikke, hvad jeg skal have at spise. Kyllingelårene gemmer vi til i morgen, for dem i dag derhjemme, der vil underligt at spise det. Eller i det hele taget, I ved godt det der med, nej det ved I ikke, fordi der er mange af jer, der er familiemennesker, mange af jer er alene og singler. Jo, dem der er alene og single ved godt, at det er træls at lave mad til sig selv. Det er sjældent noget, man gider at gøre. Be goddamn still. Og derfor så har jeg sådan lidt, jeg gemmer den slags til i morgen, og så finder jeg på noget nemt og let i dag. Måske noget yoghurt, måske noget mysli, måske egentlig. Jeg skulle prøve de der chokolade-tingester der, min datter, hun spiser sådan om morgenen der. Eller også, skal jeg finde på noget andet. Men et eller andet form for mad skal man jo have. Man kan ikke leve af ingenting. Det har jeg hørt. Det er der nogen af de voksne, der siger, at det kan man ikke. Man kan ikke leve af ingenting. Så det vil jeg prøve at lade være med. Så jeg vil til hjem og så få noget at spise. Yes. Vi ses senere. Højst sandsynligt ved redigeringsmaskinen. Måske også i køkkenet. Jamen, det er ikke til at vige. Vi ses bare derhjemme. Er det ikke nemmere at sige det sådan? Brian, det er det faktisk. Det er nemmere at sige. Okay, så gør vi det. Sådan. Jeg er kommet hjem, og der er ikke rigtig noget at give dig, udover at jeg har fortalt min hund, at den er kommet i karantæne, fordi hun valgte bare at stå og æde sne og spise sne og lave ikke andet end at spise sne. Så hun sidder derovre ved døren. Sådan, ja. Der sidder hun og laver ballade. Så hun bare laver ballade, den lille bruf. Så hun er sneklumper ud over det hele, så jeg tænker, det er bedre, at hun er derude, end hun er herinde på min trægulv, fordi der er gulvvarme derude, så det går lidt hurtigere med at få hende tørret. Og så sætter jeg mig ind til min computer for at redigere, og så er det vist det for i dag, tror jeg. Ej, jeg skal lige op til Aalborg, eller op til Sludder. Jeg skal op til, ned til Hobro og hente min datter. Det skal jeg også have gjort. Er der mere, jeg lige kan fortælle dig? Nej, det er der så, men er der ikke? Nej. Så jeg vil se, hvad jeg har på det her kort her. På det kort, der ligger lige der. Og så har jeg stadigvæk, var det 5-6 klip tilbage inde på computeren. Så igen, så får du en lang vlog fra mig. Tillykke med det. Det der med at holde det kort, det er ikke min skarpe side, det er det bare nej. Jeg har ikke engang mit logo herinde, udover det der på brystet, men det kan man ikke lukke på. Så jeg slutter den bare lige her, og så siger jeg, at vi ses nok i Hobro, når vi henter min datter. Og det er bare træls at være datter, der kan jeg se. Bare sige, hun er godt nok en træl lille Peter, for det er hun en træl lille Peter, der kan jeg godt sige noget. Hun er bare så træl lille Peter, hun giver nærmest ikke, så kan vi have vist det. Hun er træl lille Peter, træl lille Peter, træl lille Peter, hun er bare mega træl lille Peter. Jeg ved ikke lige, hvad hun går og laver. Det er det, min datter, hun laver. Vil du med hjem, eller hvad? Ellers så kører jeg. Hej med dig. Goddag. Tak. Kom indenfor. Hvad er det for nogle grimme bukser? Dem har du da ikke på i morges? Nej. Har du tisset i de andre? Nej, det er fordi, jeg vil røde lade i seng. Nå, okay. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. For helvede, lottekameramand. Og så er du fjert ligesom altid. Hvorfor skal jeg starte med det? Lottekameramand. Kraft til helvede, lottekamera. Da. Du rammer 400. Godmorgen. Jamen, det er grunden til, at jeg ikke vil have, at du skal sige det, ikke også? Det er fordi, jeg der er 10 til. Godmorgen, det er mit barn. Jeg fik ikke sagt ordentligt godmorgen, jeg startede den ikke ordentligt ud heller. Vi starter forfra, yeah, everything is awesome. Sur barn, prøv at se det sur barn. Okay. Det er bare sur, det barn. Skal have et andet barn.